Godt, i dag skal vi snakke om klinisk evaluering og klinisk afprøvning. Det er lidt en forsmag, så at sige, på det, eller i hvert fald min gennemgang af det, men der kommer også en gæsteforelæsning. En pige, som er ansat i et firma, der hedder Medibi, et schweizisk hedder det, reguleringsfirma. Hun er godt nok bosat i Aarhus, så hun er ikke så langt væk. Men hun har beskæftiget rigtig meget med klinisk evaluering og afprøvning af et lokalt firma, der hedder Flucells her i byen, der har gået lidt samme vej. De prøver at lave en ny diagnostik device til at kunne kigge på influenza og andre sygdomme, til at diagnostisere dem. Så hun arbejder en del med det, så I får det igen lidt senere. Det er lidt tungt, for nogle af jer vil det være lidt nemmere, fordi ja, vi har faktisk lige haft noget af det samme i MTV-regi. For andre er der også lidt nyt stof. Så jeg har valgt at tage udgangspunkt i Lægemiddelstyrelsen, der er sådan lidt længere, lidt mere tilgængeligt. Og så slutter jeg af med tre medical guidelines på området, der omhandler sådan lidt, hvor kan I følge den institution henne. Så hvad er en klinisk evaluering? Det, der er vigtigt her, det er en løbende proces, hvor man dels kigger på kliniske data fra sine egne kliniske afprøvninger, og også fra tidsskrifter, for at dokumentere, at man overholder de væsentlige krav til både sikkerhed og ydelighed. Så alt, hvad der hedder klinisk evaluering, det handler om de to ting, altså sikkerhed ved jeres device, og ydelighed opfylder jeres device, det I påstår i en interviews eller ej. Som bekendt er der en ny lovgivning på vej. Medical Device Regulation erstatter Medical Device Directive. Kravene til det her, de eksploderer. Det bliver meget, meget, meget større del af fremtiden. Så det er ret væsentligt i den kontekst. Og der er rigtig, rigtig mange virksomheder derude af, der har behov for at få lavet det her, fordi de har ikke haft godt nok tid på det indtil nu. Så det her, det bliver rimelig stort. Det handler om selvfølgelig igen, det er jo, hvad var afslutningen på hele vores risikoevaluering? Jamen det var, I skal argumentere for benefit risk ratio. Altså, at I netto tilfører patienten større gavn end den risiko, I påfører vedkommende. Og det er det, der ligger her i. Så igen, de risici, I har med, I har risici med. Ligegyldigt hvad den der så er, om det er en engangssprøjt, så kan I komme til at sprøjte luft ind og dø. Altså, der vil være risici på den værste device. I skal bare argumentere for sagt, det er netto en fordel at bruge det. Og det er det, som jeres kliniske evaluering, den skal vi have det kigge på. Så kan man sige, hvad er forskellen på klinisk evaluering og klinisk afprøvning? En klinisk afprøvning er en del af en klinisk evaluering. Men den kliniske evaluering, det er jo så også netop tidsskrifter og alle mulige andre kilder. Så den kliniske undersøgelse og den kliniske afprøvning, jamen det er et forsøg, hvor I muligvis, måske, bliver nødvendigt, at I smækker jeres device ud i hænderne, skråstrej. Kroppen er på sagsløse patienter, der skal teste, om jeres device nu faktisk dur til ansigten, om de dør lige ved stedet, de samme rigtige fordele. Det skulle de helst ikke. Eller hvordan det ser ud med det. Den del bliver der også skruet kraftigt op for i fremtiden. Der kommer rigtig, rigtig mange flere kliniske afprøvninger ind ad døren meget snart. Og hvordan delen vil gøre det på hospitalerne, det må så finde ud af. Jeg tror ikke, det bliver helt nemt. Så, hvilke kilder har vi til at lave den her videnskabelige evaluering? Jamen igen, videnskabelig litteratur. Alle de her videnskabelige tidsskrifter, det er glimrende. Det vil vi helst af. Det vil vi meget gerne se, at I på en eller anden måde håndterer i. Men selvfølgelig også egne erfaringer. Altså, hvad har I af kliniske data? Hvad har I af erfaringer fra marken? Det her det er igen en løbende ting, der bliver forventet. I gentager det her som minimum en gang hver andet år, nok hvert år. Så det er noget, I gør hele tiden. Der kommer nye tidsskrifter til, der kommer nye erfaringer med, I skal tage et review af jeres post-market surveillance, hvor mange fejlting har I oplevet og alt det der osv. Påvirker det stadigvæk jeres benefit risk ratio? I sagde, det var pissikkert, det var fint, det var godt, under forudsætning af, at det var en gang hver tusinde devices, der fejlede. Er det nu sandt? Fejler den hyppigere, jamen, så kan det godt være, at I skal kigge lidt på den her benefit risk igen og argumentere for ny. Kliniske afprøvninger, og det kan også godt være nødvendigt, at der kommer en ny klinisk afprøvning. Hvis I ændrer jeres device, hvis der kommer et eller andet nyt til, hvis den pludselig kan noget andet, så kan det godt være, at I bliver nødt til at tage jeres allerede godkendte produkt og fyre det igennem en runde mere. Og så vil der jo selvfølgelig alle de andre ting, I har lavet undervejs, laboratorieforsøg, tekniske test, dyreforsøg, whatever, I har materiale, alt sammen indgår. Det store forgrummede mål, som altid, han har sagt, inden for den her del af verden, så er det dokumenter. Igen, husk på, hvad er det i sidste ende, der bliver godkendt ved jeres device? Det er dokumentation. Det er udelukkende, at de dokumenterer, at det er udviklet helt korrekt. Det er det, der i sidste ende godkendt deviceet. Ikke hvorvidt det er super, fantastisk, godt, alt muligt andet, så videre. Det er simpelthen dokumentation. Så jeres afslutning her, det er en rapport,
som igen prøver lidt at opveje den her skade og ydeevne, så risk-benefit ratio, at den er god, og at vi har den her ydeevne, som vi har påstået, vi havde, så intended use, og alt det der, den skal altså være dokumenteret, at den kan det, den påstår, den kan. Kan den reducere smerten med 20%? Kan den øge overlevelsen med x antal procent, eller hvad det end det nu er i klæden? Det skal I have bevis for. Se, den løbende opdatering, det pågår under hele udviklingen, så vi laver en klinisk skalering helt til at starte med, også i forbindelse med risikoanalysen, altså hvor finder jeg risici? I har læst de fire artikler på området, hvor I finder alle mulige devices og siger, hvordan har de gjort? Jamen, det er jo lige præcis ved at søge litteraturen igennem og se, hvad har folk rapporteret. Så var det jeres kliniske afprøvning. Og alt det her, det foregår altså før I faktisk skal vise jeres device. Hvordan kan vi lave klinisk afprøvning på ikke at se, hvad er udstyr? Jamen, det kan vi, så frem det fald, vi ansøger Lægemiddelstyrelsen og lov dertil, for I må naturligvis ikke komme ikke godkendt udstyr ned i kroppen på folk, uden at der på en eller anden måde er sikkerhed for, at det er okay. Så der vil man gerne se dyreforsøg og alle andre ting selvfølgelig, før vi begynder at gøre den slags tricks. Men det vil sige, at der foregår en hel del allerede før vi overhovedet smager på markedet, men vi er ikke færdige, når vi er på markedet. Det er jo den her med, at vi har vores post-market surveillance, vores PMS-system, der ligger og kigger hele tiden. Og det kræver indimellem, at vi er nødt til at gå tilbage til vores risikoanalyse og sige, godt, det var sgu ikke helt så hyppigt den her del, eller den her, den overrasker godt nok, det var meget mere hyppigt end vi troede osv. Og så kan det godt være, at vi er nødt til at lave en klinisk opfølging, for lige at kigge tilbage og sige, hey, fuck, vi er nødt til at lave en designændring, fordi det her det går simpelthen galt i alt for høj grad. Så må vi lave noget op, så må vi lave en klinisk opfølging. Den kliniske evaluering, den skal udføres af en, en kvalificeret person. Og igen, så øges stringenskravene fremadrettet med MDR. Der bliver sat kraftige krav til, at I kan dokumentere, at I faktisk ved, hvad delen klinisk evidens og klinisk evaluering det er for noget. Det er kun godt nyt for jer. De var ved at påstå, at de skulle være universitetsuddannede for at kunne det her. Det trak de lidt land, fordi industrien skræk højt, og faktisk ikke kaster vi med 20 års erfaring ikke kan få lov til at udføre det her. Ikke desto mindre, som Søren også var inde på, så har han endnu ryddet op Søren Blyngsøg fra Medicom, eller omskyld. Farmer Faber er det, hvis den er i dag. Var inde på, jamen, så har han lige blevet sat til at rydde op i en tandlægevirksomhed, der har haft produkt på markedet de sidste 20 år. De har bare ikke haft styr på tingene. Så der var også nogle ting der, der skulle ind og kigges på. Så de trækker land. Det behøver ikke længere være universitetsuddannet. Det må også godt være folk med erfaring inden for det, men de skal. Det er noget, som lige vil dokumentere, at de har erfaring derfor. Det kunne godt være jer. I har lært noget om det. De kan det her i forvejen. Så I skal vide omkring udstyret. Selvfølgelig. Altså, hvad er det for noget? Hvad skal det kunne? Og hvordan man ledes bruges det? Så skal vi vide omkring, hvordan man forsker, og hvad for nogle artikler, der er derude af, hvordan man læser dem. Så skal der også være lidt omkring, hvordan kan vi overhovedet håndtere den her sygdom og tilstand. Så de der ting skal I have dokumenteret. Ikke nødvendigvis én person. Det kan godt være team, der på den måde har forskellige kompetencer inden for det, men der skal i hvert fald være nogen, der ved det der. Det er den kilde, det er den, de som regel falder på, når de er ude og kigge lidt nærmere sømmen og sagt, hvem har lavet klinisk evaluering. Er det nogen, der overhovedet ved, hvad en klinisk eller en videnskabelig artikel er for noget, og hvad vi skal kigge efter, hvad er bias og alle de andre ting. Det vender vi frygteligt tilbage til. Overordnet set, start med risikoanalysen, indsamle kliniske data, altså også litteratursøgninger, litteraturdata, ikke kliniske forsøg som sådan. Så lav en kritisk evaluering af dem, lav en klinisk afprøvning, eventuelt, det er altså ikke altid, man er nødt til at lave dem. Der bliver skruet op, det bliver flere kliniske afprøvninger for fremtiden, men det er ikke altid, man behøver at lave dem. Og så får den her kliniske evalueringsrapport. Hvad skal man indeholde? Jamen, I skal kvalificere navn, modelnummer, fabrikant osv. af jeres produkt. Det er altid en god idé, at du ser helt nok det, hvad er det, I prøver at beskrive. Og så skal I ellers gå igennem karakteristika på udstyret. Hvad er det for en type? Er det ikke engang genvendeligt? Er det krav til sterilisering? Jeg stadig ikke fundet, om det hedder sterilisering og sterilitet, men der er krav til et eller andet i den stil. Klassifikation, virkemåde, ydeevne osv. osv. Så det er bare, beskriv det. Og meget, meget vigtigt, tilsigt anmeldelse intended use, det skal I simpelthen fuldstændig knivskarpt skrive. Også i parentesmærket, når det gælder jeres bachelorprojekt. Det er det, der danner hele baggrunden for jeres ikke-funktionelle krav og for jeres use case og alt det der. Det er altså det styr på, hvem skal bruge det, hvor han skal bruge det osv. Så hvilken sygdom skal du undersøge, behandle eller lindre? Hvem skal bruge det her? Hvem skal det bruges på? Så hvem er brugeren? Er det lægen? Er det borgeren? Er det patienten selv? Eller hvem skal det så bruges på? Er det så patienten? Hvilken type af patient? Er det gamle? Er det unge? Hvilken sygdom? Hvilken gruppe? Hvilken
etnicitet, at mentalt handicappet, har de funktionelle handicap, eller whatever. Altså, det er simpelthen måske jo helt interessant, hvem bruger det her device. Hvor bruges det? Er det hospitalet? Er det hjemmet? Er det ambulancen? Altså, mit go-to eksempel inden for det, det er så, at hvis vi laver den her, for eksempel glukosemåler, og den skal bruges på et hospital, så har vi lys, vi har et rimelig støjfrit miljø, vi har personale på arbejde, der formentlig har normalt seende. Det ville være meget underligt at komme halvblind på arbejde og skulle behandle patienter, det ville nok ikke i samme grad blive udsat for. Smækker det device hjem hos borgeren i hjemmet, så kan vi ikke have styr på lysforholdene. Vi kan ikke gøre, at de skal styr på, at de kan se ordentligt, hvis de vågner midt om natten og lige beslutter for at lave en blodprøve. Uden at tage briller på, så kan det godt være, at de til en vis grad skal kunne det. Altså, så der vil bare være forskel på kravene til jeres device, alt afhængig af hvilket miljø de bliver brugt i. Sidste semester havde en hel del med at gøre med en blodprøve, eller blodtryksmåler, hvor vi jo tvang et krav om en alarm ned over. Hvor høj skal den alarm være? Jamen, det kommer jo fuldstændig på, hvilket miljø I bruger den i. Hvis I har en ambulance, hvor det kører babu babu og så videre, så skal man være pishøj. Kommer I samme alarm på i en hospitalstue, så skræmmer livet folk, fordi så er den pissehøj i forhold til alt andet, der ender af jer. Det bliver uheldigt, så det skal tweakes og tilpasses. Og igen, så skal jeg lige bare huske på de der satan over markedsføring. De har ikke free reign, de må ikke lave, hvad de har lyst til. De skal overholde de ting, I har tænkt over i jeres udvikling. De må ikke lave guld og grøn skove. Alt, hvad I påstår, den kan, det skal dokumenteres. Hvad for nogle kliniske data skal så indgå? Jamen, det kan være, at I har noget udviklingsmæssig historik. Altså, det kan være, at I har udviklet devices i forvejen. Jamen, så er det fint, at man meget gerne bruger det. Ingen problem. I har en erfaring i forvejen. I ved noget om, hvad der kan gå galt. Altså, det er helt fint. Det må meget gerne indgå. Hvis det er nyt, så må vi selvfølgelig i høj grad skulle ud og indsamle data. Så handler det om, at I evaluerer på at sige, hvor kommer det ud fra? Altså, er det fra jeres device? Eller er det sammenligneligt, eller på engelsk equivalent device. Her er der endnu en kæmpe stor forandring i forhold til MDR. Problemet er jo i samme øjeblik, at vi åbner en lovgivning for, at I kan slippe nemt om ved tingene, så prøver folk at slippe nemt om ved tingene. Man kaldte det, nu skal jeg lige huske, hvad det var, man kaldte det, det var startup-finden, eller hvad det end det var, man kaldte den osv. Men lad os nu forestille jer, at I er lidt uhæderlige, lidt ufine i kanten, og I vil gerne hurtigt på markedet osv. I laver en PhD, I finder en eller anden teknologi, og I skriver, det skal man løbe af en PhD, en 2-3 artikler, og få dem publiceret på det sidste device. Nu tænker I, fedt, det her, det skal I blive til noget, det skal være ud på markedet. Og så navngiver I måske jeres device lidt anderledes, end det, I har skrevet om i jeres artikler. Og hey, det her, det er faktisk ekvivalent. Det er faktisk sammenligneligt med det udstyr, der allerede er beskrevet i de her artikler. Jeg behøver ikke lave videre forsøg. Fordi, hey, det er ekvivalent. Og den er der blevet brugt en hel del gange. Og det er de blevet pisse sure over nede i EU-kommissionen. Så hvis I vil ind og dokumentere eller påstå, at jeres device det er ekvivalent med eksisterende udstyr, så har I en pisse stor opgave foran jer. Notified Body, de vil virkelig, virkelig have gode argumenter for, at det er okay, fordi der bliver kigget grundigt på det begreb og på det argument pt. Jeg sagde før, der kommer rigtig mange flere kliniske forsøg i fremtiden. Lige præcis derfor. For der er en hel del devices derude af, hvor der er claimet equivalence, og hvor det måske er lidt uden i kanten, og de bliver tvunget nu her ved overgangen til MDR til at få lavet regulære kliniske undersøgelser på det, de sprang over i sin tid. Så der bliver lavet utrolig mange undersøgelser lige pt. Det kan jo selvfølgelig også være, at man ikke bare er ekvivalent udstyr, det kan også godt være, at målgruppen er måske anderledes, at man har kigget på gravide kvinder, nu er man til at kigge på sportstrænende mænd, eller hvad fanden ved jeg. Det kunne være, altså det var bare ikke den samme gruppe, vi til at behandle, det er en ny gruppe, vi skal kigge på. Der kan være nogle ting der, der kan også være noget biokvalitet osv. Så skal I finde ud af, hvad for nogle data I skal bruge. Der skal være en søgestrategi, I skal have ind- og eksklusionskriterier beskrevet, det vender vi lidt tilbage til i større detaljer lidt senere. Når vi søger i den videnskabelige natur. Så skal jeg have en oversigt og vurdering af kliniske data. Altså, er det noget, I har indsamlet for at kigge på ydeevne, er det noget, I har indsamlet for at kigge på sikkerhed, eller hvad er det for noget? I skal prioritere data efter deres betydning, efter deres validitet, efter deres kvalitet, og I skal beskrive, hvordan I har gjort det. Og så skal I opsummere de vigtigste resultater, og henvise til litteraturen, eller prøvningsrapporter, eller hvad end det kunne være. Og sørg for, at der er sporbarhed. Sørg for, at man fuldstændig spiller åbent kort, så man kan tracke og finde ud af helt præcis, hvilken dokument I har brugt hvor. Når vi skal analysere de kliniske data, så er det vigtigt at have styr på grundlæggende statistik. Er de statistisk relevante? Er de statistisk signifikante?
Er det valide? Har vi et tilstrækkeligt patientgrundlag? Er det her bare testet på 10 patienter, eller 15, eller 100, eller 500, eller hvad ved jeg? Er det brugt de rigtige tests til formålet? Er det forsætningen opfyldt til dem? Og så videre. Er det repræsentative? Det er ikke sådan, at I har lavet et eller andet forsøg, hvor I har sagt, fint, vi prøver lige at træne ved en femtedel dosis af den, vi nu kommer til at skulle egentlig claime. Det duer ikke. Det skal være det samme. NRX-situationsteorier, har de været ens? Det er ikke sådan, at I pludselig begynder at bruge artikler, hvor at, hey, det her det er simpelthen kun på unge under 15 år, og så vil I til at lave et eller andet device til 60-årige. Det duer heller ikke. Og så er den vigtige her. Er der en tilstrækkelig tidsmæssig patientopfølgning? Altså, I kan jo sagtens tage et eller andet device. Lad os tage hofteprotesen, metal hofteprotesen, jeg snakkede om tidligere. I smækker ned en patient, I følger dem i et par måneder og siger, hey, fedt, alt vel, det går skide godt. Det er ikke godt nok. Altså, man skal sidde derinde i mange år, så der skal man så have en tilstrækkelig tidsmæssig opfølgning for at kigge på det. Parentesmærket, det bliver en lille aside, men I her i byen, og nogle af jer måske vil have søgt praktikplads i virksomheden, men der er også en virksomhed, der er god til at tage studerende herfra ud, som hedder Nordisk Røntgenteknik. De har lavet et system af Dora, som går ind og laver planar røntgen. Men det, der er smart ved det, det er, at de har et referencegrundslag rundt om, så de har små tantalum kugler, og så har jeg via noget matematik og så videre, så kan man simpelthen begynde at indsætte et protese, og så indsætte nogle kugler i knoglen, og så have et bur rundt om, og så kan man tracke, om de her proteser, de forskubber sig med submillimeter nøjagtighed. Og hvorfor er man pisse glad for det? Fordi at normalt, så vil det kræve omkring 10 år, sådan stil, at smække det ind og finde ud af, om det her skide protese, den sidder lige så godt fast, som vi tror, den vil sidde fast. Men ved så hård opløsning, så kan vi allerede inden for et par år finde ud af, om det her det fejler på sigt. Det vil sige, at I behøver ikke have helt den samme tidsmæssige opfølgning. Så det er skidesmart inden for det felt. Og utilsigtede hændelser har I fået det i løbet af jeres kliniske indsamling. Så skal I konkludere på afgrund af det, og det skal snart være kort og præcis konklusioner om, hvor godt performet jeres device, og hvor sikkert var det. Har I fået samtlige risici for risikoanalysen igennem jeres system? Var der nogen, I ikke fik behandlet? Hvorfor i alverden fik I så ikke gjort det? Og alle de formål, altså I kan godt have flere formål og sagt, det her device, det kan lindre det, det kan behandle det, det kan gøre det. Men for hver gang I starter et formål, så skal det evalueres og sagt, passer det sammen med essential requirements, de væsentlige krav. Har I dokumenteret sikkerhed og ydeevne? Har I taget stilling til den her benefit risk ratio? Det er et ret stort dokument, kan I allerede nu se. Husk på, at efter vi releaser, så skal I lave den her post-market surveillance, indsamle de her data omkring sikkerhed og ydeevne. Kig på de her kliniske, eller reklamationer, undskyld. Kig på de udsigtede hændelser. Kig på kliniske afprøvning. Kig på, hvilken feedback I får fra kunden osv. Og igen, det, når jeg nu siger kigge på, det er jo ikke nok, at I bare siger, fint, vi indsamler dem. Fint, vi arkiverer dem. Fint, vi har et journalhåndteringssystem. Der skal være nogen, der aktivt går ind og siger, hey, er der en trend her? Det ser godt ud, som om det eksploderer lige pludselig ved kundeklager. Hvad fanden er sket? Har vi skiftet underleverandør eller hvad delen? Og så kommer vi til det her, at alt det her med root cause analyse osv., som snakkede tidligere. Så er der krav til vigilance, og det betyder egentlig bare, at I skal simpelthen gentage og være opmærksom på, at er der pludselig sket noget. Konkurrencens device, som vi snakker om nogle gange, så har de oplevet problemer, så skal I kigge på jeres device. Er der kommet en eller anden ny videnskabelig litteratur, der pludselig siger, fuck, det virker ikke. Det er virkelig skidt det her, der er et problem. Så er det krav, at I på en eller anden måde opsøger det. Hvad med ny lovgivning? Kommer der NDR-rendene? Altså, der kommer ikke nogen, der skriver breve til samtlige virksomheder i Danmark, der siger, hov, forresten, husk lige, der kommer en ny lovgivning. Det er op til jer som virksomhed, og så man holder øje med og siger, okay, der er kommet nyt, det skal vi kigge på. Og alt det her, det kommer altså ikke bare dumpende ned ovenfra, så igen, kvalitetssystemet skal jeg sikre jer, at det her vil jeg få nok på, som jeg så har gennemgået lidt tidligere. Så, den der kliniske evalueringsrapport, det er altså ikke noget, I laver for 20 år siden, og så glemmer jeg alt om den, så ligger jeg noget samme støv. Den skal vedligeholdes, den skal op, den skal tages frem en gang imellem og tjekkes op på det.